Må jeg godt låne Havana? Ja, selvfølgelig. Hvor skal du hen? Det er en lidt længere tur. Det er ikke bare en weekendtur til Wien med nogle venner. Jeg havde fantastisk tænkt mig at sejle jorden rundt. Hej Mikkel. Det kan du tro. Jeg er så glad, fordi jeg måtte. Jeg så det sidste. Så det sidste sæson i går. Yes. Det er perfekt. Der kommer også snart en ny. Ja, jeg glæder mig. Vil du ikke starte med at præsentere dig selv? Jo. Jeg hedder Emil, og jeg er 26 år gammel. Og da jeg var 23, der tog jeg på en 3 år lang jordomsejling sammen med min bror Thijs. Hvordan fik du egentlig ideen til, at du skulle sejle jorden rundt? Man kan jo sige, at jeg har jo altid sejlet med min familie. Så, og alle i min familie sejler. Men på et tidspunkt så begyndte jeg at tænke, at det kunne også være, at jeg skulle sejle en tur selv. Det gjorde jeg begyndte at tænke over, da jeg var sådan til 22 år gammel. Og så spurgte jeg min far, hvad skal der egentlig til for, at jeg kan sejle jorden rundt? Og så sagde han til mig, at Emil, det kan du allerede. Og det du ikke kan nu, det kan du lære undervejs. Og så gik jeg og tænkte over det, fordi det er jo også en stor beslutning, når man er 22 år gammel, og så skulle gøre det stik modsatte af alle mine venner. Men så blev ideen ligesom vagt der, fordi jeg kunne simpelthen ikke stoppe med at tænke på den her jordomsejling. Og så til sidst så besluttede jeg, okay, jeg kan jo lige så godt gøre det nu, fordi jeg kommer ud og sejler langt på et eller andet tidspunkt. Så hvorfor vente? Mm. Hvordan fik du en idé, når Thijs skulle være med på jordomsejlingen? Jamen, den idé, den fik han selv. Jeg var ude og spørge mine forældre om efteråret, om jeg måtte låne deres båd, Havana. Det er deres båd. Så sagde de til mig, det må du gerne. Og så dagen efter allerede, der gik jeg ned ombord på båden, og så prøvede jeg at forberede alt det, jeg skulle lave. Jeg prøvede at lave sådan en to-do-liste over alt det, jeg skulle klargøre på båden. Så kom Thijs, han kom ned ombord. Så kiggede han sådan lidt ned i dørken. Jeg var godt fornemt, der var et eller andet, han ville sige til mig. Han kunne ikke rigtig få det sagt. Og så på et tidspunkt, så fik han alligevel sagt, Emil, du skal bare vide én ting. Og det er, at jeg rører ikke en finger i forberedelsen på den båd, medmindre jeg må komme med. Og ja, Thijs, han er god med hænderne, så jeg kunne ligesom godt bruge hans hjælp. Og udover det, så ville jeg det være helt vildt hyggeligt, og det første og fremmest ville det være helt vildt hyggeligt. Så det sagde jeg til ham, det må du da gerne. Så spurgte jeg om, hvor længe han ville med. Så sagde han, at han ville gerne med hele vejen. Thijs havde gang i simpelthen så mange ting herhjemme. Han havde gang i 1000 ting altid. Så jeg havde simpelthen ikke forestillet mig, at han kunne være væk fra alt det, og hele sit københavnerliv og sine københavnervenner og sådan noget i 3 år. Men lige så snart vi havde været afsted i en måned, så kunne jeg bare mærke på Thijs, at der kom sådan en ro over ham. Og så var jeg slet ikke i tvivl om, at han nok skulle være med hele vejen, fordi det var som om, han ændrede sig virkelig meget, og han blev virkelig voksen på den her tur. Det må man sige. Åh, hvor bliver det fedt at komme ud og dykke. Åh, oh, ja. Jeg glæder mig nu. Jeg så, der er en storm derude. Altså, jeg har jo en eller anden forestilling op i mit hoved om, at der er alt. Alt stort. Så hvis vi nu lige tog bare lige et dyk, hvor der lige var hammerhajer, vandtager, måske lige en klumpfisk, balhaj, og søløver. Helt klart søløver. Hvordan var det at være væk i 3 år? 3 år er lang tid, men det var fantastisk. Når man er væk så lang tid, så stopper det med at blive en rejse. Så er det ligesom, at man har taget hele sit liv og flyttet det et andet sted hen. Jeg havde jo ikke nogen lejlighed eller noget sted at bo herhjemme. Det alt, hvad jeg havde og ejede, det havde jeg ombord på Havana. Og derfor så blev det sådan et, det var ligesom, det blev mit liv mere, end det blev en 3 år lang rejse. Men det skulle aldrig have været mindre tid end 3 år. 3 år var lige perfekt. Men jeg tror, hvis vi havde været afsted i 4 år, så havde det været perfekt. Og havde vi været afsted i 2 år, så havde det været perfekt. Det er jo lige, hvad man indstiller sig på. Og siger, nu havde vi besluttet, at det skulle være 3 år, så var det det, der viste sig at være perfekt. Ja. Hvordan var det, da jeg Thijs fik tjent så mange penge ind til den her jordomsejling, I tog på? Det gjorde vi ved at arbejde
så meget vi overhovedet kunne komme til. Så ofte så havde jeg 2 eller 3 jobs på samme tid. Og så tit så arbejdede jeg fra klokken 7 om morgenen til klokken 7 om aftenen og i alle weekender. Og så tog jeg også ud på båden hver eneste gang, jeg havde fritid, så vi kunne nå at gøre båden klar til den her lange tur. Ikke? Mm. Så, og så er det bare noget med at prøve at spare. Så hvor de andre de gik ud og købte noget nyt tøj, så lod jeg være med det. Jeg gik i mit gamle lidt længere, og så sparede jeg de kroner. Og hver eneste gang, jeg tjente 500 kroner, så tænkte jeg, for 500 kroner, der kan jeg leve en hel uge ude i Indonesien. Eller i 2 uger faktisk, fordi det er billigt at leve derude. Mm. Hvordan var det egentlig at have jeres yngste bror med, Alfred? Jamen det var jo sådan set startet et par måneder før. Alfred han har jo været med ude at besøge os sammen med vores mor og far, når vi har lavet de her tv-programmer. Og så gik jeg og tænkte på et tidspunkt, ej det ville også være hyggeligt, hvis det var, han kom herud uden mor og far. Og så tænkte jeg, det ville jo være perfekt lige hans skolesommerferie der, de der 2 måneder. Og så skrev jeg en mail hjem til mine forældre og spurgte, om de ikke også syntes, det var en god idé, at Alfred han kom med ud og sejle. Og da jeg skrev det, der vidste jeg godt, at min mor hun nok sad derhjemme og tænkte, åh nej, alle 3 drenge på samme båd, ikke? Det går altså ikke. Og så vidste jeg også godt, at jeg kunne overtale hende. Fordi at hun kunne også godt forstå, at det ikke var så sjovt for Alfred at gå derhjemme og skulle passe sin skole, mens hans 2 storebrødre de ligger og sejler jorden rundt, ikke? Og så kom han ud og besøgte os. Og det var fantastisk både at have ham med. Jeg havde ikke set ham i 10 måneder på det tidspunkt. Og så kom han derud, og han var vokset 0,5 meter, ikke? Og hans stemme var blevet meget, meget dyb, og han havde fået sådan nogle sorte dun på overlæben. Og han lignede lige pludselig en voksen mand, og da, når vi sad og fik en øl om aftenen, så spurgte han lige pludselig, om han måtte få en. Så kiggede jeg på og sagde, ja, yeah, det må du vel egentlig godt. Og så sad vi lige pludselig der og var jo mere voksne sammen, ikke? Ja. Fordi han også var med uden mor og far. Det var ret sjovt. Og han så kom ud på et af de bedste tidspunkter på hele rejsen, ikke? Altså, han kom jo flyvende til Tonga, ikke? Og 2 uger efter, at han var landet, der var vi ude og dykke med pukkelvaler. Der på Tonga, de her, altså, hvor den ene var 14 meter lang, ikke? Med dens lille bitte unge, ikke? Og så sejlede han med til Fiji, så det var simpelthen bare det bedste tidspunkt, han overhovedet kunne lande på. Hvordan var det en at dykke med pukkelvaler? Det var helt vildt, det tror jeg. Hvis jeg skal vælge den allerstørste oplevelse på den her tur, så tror jeg, det må være det. Det er så kæmpestort et dyr. Så når man ligger dernede ved siden af en 14 meter lang hval, der vejer 40 ton, ikke? Og jeg er 1,85 høj, så føler man sig lige pludselig noget lille, kan jeg så godt love dig for. Men det var så fantastisk, fordi vi kunne simpelthen mærke, at det var helt okay, at vi kom ned på besøg i deres verden. Og vi måtte gerne kigge på dem. Vi skulle ikke komme for tæt på, så svømmede de deres vej. Men hvis vi holdt os en lille smule på afstand, så var det fuldstændig okay, at vi var der. Og de ville ikke gøre os noget som helst ondt. Selvom at det jo bare var et lille knips med halen, ikke? Så ville vi flyve af pommeren til. På et tidspunkt i sagen, der siger du til Alfred i en gummibåd, du må ikke sige til mor, du har været så langt nede. Nej. Hvorfor må I ikke sige det til jeres mor? Det var fordi, at det var på et af Alfreds første dyk, hvor vi lige skulle ned og kigge på noget flot, der var nede på 18 meter. Ikke? Og det er der ingen grund til at sige til mor. Der er nogle ting, som mor hun godt ved, at vi gør, men hun behøver ikke at vide det. Og jeg tror måske også nogle gange, hun er glad for ikke at vide, når vi gør noget vildt. Så, og det vidste jeg også godt, så når jeg skrev mails hjem til dem, ude fra land, der havde. For hvis vi havde for eksempel noget dårligt vejr på et tidspunkt. På et tidspunkt, så blæste det så meget, at bølgerne de blev nok 6 meter høje. Så når jeg skrev hjem til mor og far på mail, så skrev jeg, det blæser sådan en lille smule, og bølgerne er 3-4 meter høje. Jeg tænkte, der var ingen grund til at fortælle dem, hvor høje de i virkeligheden var, fordi så ville de bare blive nervøse, men de kunne ikke gøre noget, fordi vi lå der midt ude på Atlanterhavet, ikke? Ja. Så var det bedre at fortælle dem sandheden, når det var, vi kom i land. Ja. Ja. Hvad har været det største, du nogensinde har oplevet på jeres jordomsejling, men ikke med pukkelhvalerne?
Ud over pukkelvalerne. Ud over pukkelvalerne. Jamen, så tror jeg, det er... det er jo så svært at sige én oplevelse, Marie. Jeg tror, det er at komme ud og møde nogle mennesker, som bor så langt væk på en så anderledes måde, end vi gør. At komme ud og se sådan nogle fremmede kulturer, hvor at det, som vi synes er den normale måde at leve på, der synes de noget helt andet er det normale og det rigtige, og så få lov til at se det. Fordi det, så begynder man lige pludselig at tænke, at nå, det kan da være, at de har ret. Det kan være, at vi skal ændre på den måde, vi gør tingene på. Mm. Så at komme ud og se. Vi kom på et tidspunkt til en lille landsby på i et land, der hedder Vanuatu, som ligger over det vestlige Stillehav. Og der er man altså så langt væk, at mændene de går rundt næsten kun påklædt med et penisfoderal. Det er deres nationaldragt, ikke? Sådan et stykke flettet palmeblad, som de har vægtet rundt om tissemanden, så er det eneste, de har på, ikke? Mm. Og når man kommer derud og ser det, at de går rundt sådan med penisfoderal på, som det mest naturlige i verden, det er en kæmpe, kæmpe oplevelse, synes jeg. Hvordan er dig og Thijs forhold til hinanden i dag? Er det godt? Det er virkelig godt. Thijs og jeg, vi er blevet som sådan et gammelt ægtepar. Vi kender hinanden så godt, fordi vi har været sammen med hinanden 24 timer i døgnet i 3 år i træk. Og de sidste par år, der har vi faktisk ikke snakket så meget sammen. Der har vi mest bare sagt lyde til hinanden. Og det er ikke negativt. Det er bare fordi, vi ved lige præcis, hvad hinanden tænker. Så derfor er der ikke grund til at sige så mange ord. Så kan man jo godt bare gå og brumme lidt og sådan noget. Ofte så nogle gange, så var der dage, hvor det eneste, vi sagde til hinanden, det var, at Thijs han råbte inden for køjen om morgenen, er der noget kaffe på kanden? Og så svarer jeg, yep, der er kaffe, okay, så kommer jeg op, sagde han så. Og så kunne der ellers godt gå en dag, hvor vi bare gik og sagde lyde til hinanden. Jeg tror, at de andre, der var kommet ud, de har nok synes, vi var lidt skøre, ikke? Jo. Så, men det er fantastisk, og vi gør det stadigvæk en gang imellem. Så nu hvor vi er kommet hjem, så bor vi hver for sig med hver vores kæreste, og nogle gange så går der mange uger, hvor vi ikke ser hinanden. Og det er helt vildt underligt. Så en gang, så ringer jeg til ham. Og det gode ved Thijs, det er, at han bor stadig ude på Havana. Så det er godt at trykke. Så tager jeg ud og besøger ham. Og så sidder vi og får en kop kaffe og sidder og siger lidt lyde til hinanden. Og så er alt ligesom det plejer. Ja, ej, hvor sjovt. Ja. Men det, jeg knyder mig mest, hvordan var det at blive taget imod med så mange mennesker? Det var en så overvældende oplevelse, Marie. Du forstår det slet ikke, tror jeg. Fordi da vi sad oppe i Sverige dagen før og sad og jokede om, hvor mange mennesker der vil være, når vi kom hjem. Og så sagde vi, okay, det kan være, der måske er 1000 mennesker. Og så sagde vi, ej, så mange kommer der ikke. Så da vi kom sejlende ind igennem Københavns Havn dagen efter, så blev vi fulgt af 200 både. Over hovedet på os, der hang der en news-helikopter og en vandflyver og 2 droner. Og så kom vi rundt om hjørnet, og så var der fuldstændig sort inde på toldboden. TV2 er efterfølgende anslået til, at der var et sted mellem 15.000 og 20.000 mennesker, der stod med flag og tog imod os. Og jeg må nok være ærlig indrømme, at flere gange på vejen gennem Københavns Havn, der må jeg nok lige knibe en lille tårer, ikke? Fordi det var jo simpelthen så rørende, at alle de mennesker, der havde lavet deres sommerferieplan om, bare for at tage imod os. Som jeg sagde til min far, jamen, vi har jo bare sejlet en lille tur. Hvorfor er alt det på styr? Det er jo ikke bare en lille tur, men det er jo en kæmpe tur. Ja, det er rigtig nok. Den har også været lang og stor. Ja. Nice! Bare smid storen. Kunne du nogensinde forestille dig at sejle jorden rundt igen på 3 år? Ja. Ja, er det helt korte svar. Det kunne jeg sagtens. 3 år er lang tid. Og det kan godt være, at jeg måske ikke tager afsted 3 år igen. Men jeg kan godt finde på at sejle jorden rundt igen, men hvor jeg måske tager afsted i 1 år, og så tager hjem i 1 år, og så tager afsted 1 år igen. Sådan for at bryde det lidt op. For at kunne nå at få alle oplevelserne med ind i hovedet, ikke? Men jo, det kunne jeg godt. Jeg kunne godt finde på at tage afsted igen. Ja. Men tak fordi du gad at komme forbi. Tusind tak fordi jeg måtte, Marie. Skal jeg skrive i den her? Ja.
Ja, så god. Tak, Emil. Det er mig, der takker. Det var dig, du gerne kom forbi mig. Nu fik jeg endelig lov til at møde min største idol inden for tv-verdenen. Så jeg vil bare sige tak, fordi I gider at kigge med, og håber, I har fået lyst til at se Kurs mod fjerne kyster-programmerne. Så tak. Tusind tak, fordi jeg måtte komme, Marie. Ja. Har du fået det ud af det? Det kan du bande på, jeg har. Også i den grad. Det var godt. Nå, tak.